Legit useless medic. Nej, jeg kom til at trykke på den forkerte. Nej! Oh my god. Oh my god. Ja. Yeah. Oh my... Bro. I'm done. Hvordan kan du være medic, bro? Hvad var det? Bro, jeg ramte ham sgu da, mand. Nej, åbenbart ikke. Den var bug, bro. Bro, det er pinligt. Skulle jeg